Magnus Kort, endnu en dag prikker den her helt ude foran. Hvad tænker du egentlig, da du indser, at du kommer helt alene afsted? Det er jo ikke hver dag, man ser det. Jamen, det gjorde mig sådan set ikke noget. Jeg vidste, at det ville blive en stor dag derude blandt det danske publikum, og det var også fantastisk at sidde derude. Så selvom at det selvfølgelig var hårdt, så gjorde det mig ingenting, og jeg sad derude alene. De klapper jo af dig. Du får et større bifald end Grunewecken, da han vinder. Prøv lige at fortælle om, da du kommer op ad strækningen her flere minutter efter vinderen. Ja, men det var også stort. Der var et styret, som så satte mig lidt tilbage, men altså, det gjorde ikke mig noget. Jeg havde fået gjort, hvad jeg skulle i dag, og så kunne jeg rulle ind og også have tid til at nyde det lidt, og publikum så også at komme kørende. Så det er rigtig skægt. Altså, jeg nyder virkelig de her dage, vi har haft i Danmark. Og den der tur på podiet... Kunne du tænke dig nogle flere af dem efter 6. etape også? Ja, det kunne jeg da godt. Nu må jeg se, hvor længe jeg kan blive i trøjen, men gerne så længe som muligt. Og de her 3 dage i Danmark, hvordan opsummerer man lige dem? Jamen, det er jo helt ubeskriveligt. Altså, det er jo på en eller anden måde en drøm. Tak, Magnus.